Goddag og velkommen til TV2 News. Jeg hedder Jes Dorf, og i aften skal det handle om racisme. Vi vil prøve at snakke med Jesper Bang inden for Politikåren. Ja, vi vil prøve at se, om vi kan komme igennem til Jesper Bang via telefonen. Han befinder sig i Politikåren i København. Hallo Jesper, kan du høre mig? Ja, goddag Jes. Goddag. Er der forskel på, hvordan danske kriminelle håndterer en situation, når de bliver anholdt end en udlænding? Det er forskelligt fra person til person, hvis man tænker på, at en dansker kan også reagere aggressivt, men det kan en udlænding bestemt også. Ja. Oplever I, at der er en stigende tendens af indvandrere eller udlændinge, der laver kriminalitet? Ja, det fornemmer vi i de store byer, f.eks. København og Aarhus, der stiger den kraftigt. Ja. Oplever I, der på en måde er racisme eller had imod politiet? Ja, det er der vel, hvis man tænker på, at folk fra et andet etnisk baggrund, de opfatter os måske som om, at vi måske vil slå dem eller gøre dem ondt, som de måske politiet gjorde i deres land. Men vi er her for at hjælpe dem, og det kan de måske ikke forstå. Man hører mest, at det er indvandrere, der hader politiet. Er det sandt, eller er der også en del danskere? Der er en del danskere, ja, men det er ikke kun indvandrere, der gør det, der hader politiet. Men de omfatter måske som om, at, som jeg sagde før, at vi måske vil gøre dem noget ondt, men vi er der jo bare for at hjælpe dem. Ja. Er der måske nogen i politiet, der har været racistisk mod f.eks. kollegaer eller andre personer, I har snakket med eller anholdt? Jeg er 100% sikker på, at der ikke er noget racistisk her i politiet, fordi vi har et rigtig godt sammenhold, så det er jeg 100% sikker på. Men jeg tror, der har været en situation her, hvor en af mine kollegaer har måske blevet misforstået af en fra et anden etnisk baggrund. Ja. Oplever der er en stigende tendens af indvandrere, der laver kriminalitet? Det har du sagt i min. Jeg tænkte nok, jeg var bare i tvivl, om jeg har sagt det eller ej. Fuck, okay, det kan du gå over. Okay. Har du nogensinde oplevet en racistisk situation med en udlænding? Ja, jeg tilbageholdt en bil her den anden dag, og han var fuld og havde ikke noget kørekort, og ham der sad ved siden af ham, det var så hans bil, og han havde kørekort, men han var også fuld. Og ham der kørte bilen, han var 17 år gammel, og han påstod så, at det kun stoppede ham på grund af, at han havde et andet hudfarve. Og det kan gøre os sure, men det er der jo ikke noget at gøre ved. Vi er jo kun for at hjælpe. Ja. Tak skal du have, Jesper Bang.